Vi ved jo, hvor stjerne er, fordi vi har medarbejdere ud hver morgen hver aften. Vi har adgang til de fleste steder i området, så man kan godt selv køre ned, og det er man også velkommen til. Men der er også mange, der har kørt herned mange gange og har stået forgæves. Og så dyr er den her safari-program jo ikke, altså 195 kroner. Og så er man sikker på at komme på stjerne og få en god oplevelse og en god formidling. Så det er absolut værd at ofre de penge for at komme ind og se stjerne, frem for at stå på de. Og så er der ingenting. Sort sol, som vi har set i dag, er en fantastisk oplevelse. Stjerne flytter hele tiden. Vi bruger lidt meget tid på at finde dem. Men som det var i dag, der kom vi jo helt tæt på. Og det, at vi så lukker op på, hvad der sker med stjerne, gør det til den store danske event. Spørger man danskere, hvad vi gerne oplever i naturen, så siger de flest sort sol. Og som vi så det i dag, var det jo gigantisk. Det er jo lystberigende at se de her store mængder. De er her fra juni og så til slutningen af oktober. Og der kalder vi det sommersort sol, så sommerturisterne har lige en chance for at se det i juli og august. Og så er den egentlige periode september og oktober. Og med tendens til også, at vi kan lave det i november. Det gør vi også, men der kalder vi sort og eller grå sol. Fordi så tager vi lige og ser de store godseflokke, og så tager de sidste skæreflokke. Og ellers er det i marts igen. Og det er sådan noget, man skal se. Så velkommen til jer alle sammen. I skal ud og se sort sol, skal I.